Ja, vi skal regne ud, hvad en patient, der får et saltvandsdrop, dropflasken indeholder til at begynde med 950 ml saltvand, og patienten får 5 ml saltvand per minut. Hvor meget saltvand er der tilbage i dropflasken efter 45 minutter? Er det første, vi skal. Og det vi gør ved at se på, jeg har egentlig bare gjort det ved at se på, hvad der er for nogle ting, vi ved i forvejen. Vi ved, at der var 950 ml til at starte med, og vi skal finde ud af, hvor meget der er efter 45 minutter. Og vi ved, at patienten får 5 ml per minut. Ja. Så det vil jeg starte med at gøre, det er, at jeg vil sige 950. Og så vil jeg sige, så vil jeg minus det med 45. Og så vil jeg gange det med 5. Jeg minuser de 45, fordi det er 45 minutter. Og så ganger jeg med 5, fordi det er altså sådan, fordi det er 5 minutter per minut. Og så skal det være 5 ml per minut i 45 minutter, vi finder ud af. Og det giver så, at der er 725 ml tilbage i flasken. Efter de 45 minutter. Nu bliver vi så bedt om at lave en formel. Og det er jo egentlig meget nemt, for den har vi jo egentlig lige lavet. Nu skal vi så tænke på, hvad for en af dem her, der vil være vores x, altså det, eller vores variabel, den som vi faktisk ikke ved, som vi kan lave om. Og det er jo så de 45 minutter. Det kan man altid, altså man kan altid sige, hvad med 30 minutter, hvad med 20 minutter. Så det må være vores x, det må være vores, ja. Så den hedder egentlig bare 950 minus x, og så gange med 5. Fordi lige meget hvad, så vil der ryge 5 ml per minut. Og der vil starte med altså sådan altid være 950 ml saltvand til at starte med. Så derfor så bliver det vores x. Så det er vores formel. Så bliver vi spurgt om, hvor længe var det før der kun er 250 ml tilbage. Og til det, der skal man lige tænke en ekstra gang. Fordi at det jeg har gjort, det er, at jeg har sagt, okay, 950 ml, og så minuser jeg med, okay, vi skal vide, hvor der er 250 tilbage. Så ved at minus de to tal, så får jeg 700 ml. Og det vil jeg så bagefter, så vil jeg sige de 700 ml, og så vil jeg så dividere det med 5, fordi at der var 5 ml per minut, der røg. Ja, og det får jeg så til 140 minutter. Sådan der.